Sommeren er forbi, folk er taget hjem, og vi har haft det rigtig dejligt. Her er en salut. Sæsonen den er slut, så ses vi nok en anden gang. Vi har haft det rigtig sjovt med børnelejer is, og Western Camp vil altid være et ferieparadis. Så ses vi nok igen, kom rigtig godt i seng, og så ses vi en anden gang. Tusind tak for i år. Thank you.